skuffet, når man tager den. Det kan da ikke være rigtigt, at man tager den en gang til. Du ved, den der Thomas, så holder, man holder vejret lidt og prøver at få den ned, men sådan 72, og det er jo tegn på, at det bliver en lang dag. Kroppen er ikke kommet, så man har... Når man hoster lidt mere, end man plejer. Nej. Der bliver op på radioen, og der er sket det. Det, der ikke skulle ske, det her, det er derfor, der er positionskamp under Tour de France, var for en art dernede. Der er kaos. Rik Sabel, ja, det er nemt at sige, hvem der ikke er styrtet. Ja, ja. Mads P., der kom op på cyklen her. Det tror jeg. Er der sindssygt. Det er derfor, der er positionskamp. Nej, hvor de ryger. Rockligt. Prøv at se, Wout van Aert for næsten at redde den derude. Vi har netop sagt det, der kommer givetvis styrt i finalen, og det starter. Prøv at lægge mærke til, til den belgiske mester derude. Ja, der. Han er jo hurtigt ude i grøften, ikke? Og redder næsten, så bliver han bare ned bagfra. Hele Ineos kommer forbi. Ja. Der er lige en, der har... Hvem var det nede så højre? Der har bike exchange rytter hængende. Ja, med styret i baghjulet. Der kører videre. Mørkø slipper forbi på hjulet. Det er Tony Martin, som der rammer en tilskuer her. Ja. Det er simpelthen... Ej, for pokker. Altså, hvor er det ærgerligt. Ja. Hvor er det ærgerligt, det her. Og derfor, de kloge tilskuer, de står altså op på sådan en strand her. Til at se det, der går verdensmesteren Alaphilippe. Ja. Nu skal der forestille sig et kaos dernede bagi, nede i servicebilen. Der bliver råbt styrt på fransk, og der er små veje.